hedder Linda Jacobsen, og jeg har skrevet bogen Vi er her endnu, efterladte forældre om tab, sorg, kærlighed og håb. Jeg mistede selv min mand Gert for 3 år siden, da han pludselig døde af en blodprop i hjertet, og jeg blev alene med vores søn Simon på dengang knap 2 år. Det startede en livsproces for mig med at genopbygge mit liv på alle områder og skabe et nyt liv, som fungerede for min søn og jeg. Samtidig med, at jeg selvfølgelig var i sorg, og at min lille søn var påvirket af alt det, der skete i vores liv. Jeg synes, at den proces for mig har rummet så meget smerte og sorg, men også indsigt og kærlighed og håb, at jeg gerne vil give ud af det. Og det vil jeg gerne for at hjælpe andre, som måtte komme i en situation, der ligner min på den ene eller den anden måde. Jeg synes også, at der mangler en bog, som sætter fokus på den særlige situation, som efterladte forældre er i, ved at være blevet alene forsørger, alene ansvarlig, samtidig med, at man selv er i sorg, og at ens børn er i sorg. Det er en helt særlig livsopgave at blive stillet i. Jeg har samlet 9 historier om efterladte forældre, inklusive min egen, og så har jeg gode professionelle folk, der arbejder med efterladte forældre og andre i sorg, til at fortælle om deres erfaringer. Vi har nogle ligheder, også efterladte forældre. Vi er nemlig meget fokuseret på, at det vigtigste for os er at få vores børn igennem deres tab og videre i livet på bedst mulig måde. Og samtidig er vi bevidste om, at børnene er vores redningsplanke. Vores ansvar og kærlighed over for dem er det, der bærer os igennem. Alle historier handler om stærke mennesker. Sårbare mennesker, almindelige mennesker, sørgende mennesker, men alle sammen stærke på den måde, at de alle sammen, vi alle sammen, har fået opbygget nogle liv og en hverdag med vores børn, som fungerer og som er gode. Derfor håber jeg rigtig meget, at vores historier kan give andre håb og indsigt i, hvordan forskellige mennesker har mestret en meget svær livsopgave. Og troen på, at det kan lade sig gøre at få et godt liv, selvom det i perioder kan synes rigtig, rigtig svært. Men bogen er ikke kun til andre efterladte forældre eller andre, som har mistet en elsket. Det er også til alle jer andre. Vi kender jo alle sammen nogen, som har mistet. Det kan være en kollega, det kan være en veninde, det kan være en bror eller en søster, eller hvem det nu kan være. Vi møder dem alle sammen. Jeg håber, at bogen kan give alle pårørende en forståelse for, hvad det er for nogle ting, der sker for os, der har mistet. Og give mod til at være der for hinanden, selvom det kan være rigtig, rigtig svært i perioder. For mit håb er, at vi bliver mindre berøringsangste over for dem, som står i svære livssituationer. Alle os efterladte forældre kender i hvert fald til den berøringsangst i vores omgangskreds. Man kan ikke læse bogen her uden at fælde en tåre. For der er meget stærke historier om lange og svære sygdomsforløb, dødsulykker, mennesker i sorg, børn i sorg, og børn og voksne, som kan have svært ved at nå hinanden og forstå hinanden i sorgen, modløshed og desperation. Men jeg tror heller ikke, man kan læse bogen uden at få et smil på læben. For der er lige så meget livskraft i bogen, som der er de negative ting. Og bogen er et positivt vidnesbyrd om, at mennesker kan klare utrolig meget i deres liv. Vi kan overkomme meget. Og vi kan få gode liv. Og vi kan tilmed, ved at få døden tæt på i vores liv, opnå en større taknemmelighed for at være her endnu. Vi har muligheden for at få stærkere liv på mange måder, selvom vi selvfølgelig helst ville have været tabet af vores partner foruden. Så det her er ikke en bog om døden. Det er en bog om livet. Om os, som i den grad er her endnu.